præsenteres af Oddset. Hej, velkommen til Heavy Betting. Endnu en gang på vores lille hyggelige web-tv-station. Og igen er det Champions League, vi har fornøjelsen at kaste os over. Og Jesper Helmin, Danske Spil, velkommen tilbage til dig. Du har efterhånden været med en del gange herinde. Og Champions League, det er jo cream of the crops. Det er det mest lige at spille på, er det ikke? Jo, det er det. Altså, det er udover, det, altså. Udover Jysk første divisionsfodbold. Udover Jysk første divisionsfodbold, som er noget nemmere at ramme, så er Champions League fedt. Også fordi, jamen, du har hele spændingen om aftenen. Det betyder sgu noget, det her. Så lad mig sige det på den måde. Lerfaktoren er jo fuldstændig i top. Det kommer vi ikke under. Det må man sige. Og du kommer med et par bets, så der er to klip. Det ene, der kommer lidt på lidt senere. Det første, det er Atletico Madrid, som hjemtager imod Arsenal. Yeah. Undskyld, mod selvfølgelig Leverkusen. Nu er der mange hold. De ser hjemme mod Leverkusen. Leverkusen, som har et godt udgangspunkt, før 1-0 hjemmefra. Yeah. Og det er simpelthen nok til, at de går videre, mener du? Ja. Ja. Det tror jeg. Den skal jeg lige. Det var ret nemt. Ja, det er tak for i aften. Så vil jeg gerne hjem nu. Nej, fordi Madrid, hjemmebane, stærkt hold. Absolut et stærkt hold. Men også et hold, der har været stærkere tidligere på sæsonen, end de er i øjeblikket. Ja. Siden de tabte op i Tyskland. Da de spillede 3 uafgjorte på stribe i spansk fodbold, de virker ikke lige så stærke, som de har været. Offensiven, den er ikke lige så stærk. Defensiven, ikke helt lige så kompakt. De kan kun lukke 1 mål ind, men vi ser ikke den her dynamik på Atletico-holdet, som vi har set tidligere. Ingen tvivl om, altså de har tabt seriøst meget i forhold til, hvor de var sidste år. Der kan godt gå 100 år, før de får sådan en sæson igen. Det har der uden tvivl, og den måde, den kynisme og det her med dødbold og sådan noget, som vi også så stærke i sidste år, det er ikke det samme i år. Det synes jeg ikke. Så en ting er, at Atletico Madrid de er inde i en formkrise, kan vi godt kalde det. Så kommer de altså op mod et Leverkusen-hold, som virkelig er dampende varme. Det må man sige. Altså skal de holde deres steam, så vinder de 5-0 hernede. Ja, ja. De har vundet 1-0, 2-0, 3-0, 4-0 de sidste 4 kampe. Ja. De ser ekstremt stærke ud. De har en offensiv, som er voldsomt potent. De har en defensiv, som bare holder tæt. De har holdt tæt 5 kampe i træk nu. Og jeg kan ikke rigtig se, hvordan Atletico skal både score, samtidig med, at de holder den her Leverkusen offensiv tilbage. Ja. Altså, det kan sagtens være, at Atletico vinder den her kamp, men så vinder de den 2-1, og så er Leverkusen videre på udbanemål. Ja. Så jeg er svært ved at se, hvordan den her tyske maskine den skal holdes tilbage. At Atletico-hold, som har været stærkere, end vi ser dem lige nu i hvert fald. Altså, jeg kan jo huske Leverkusen, da de slog FC København ud af Champions League-kvalen, hvor der var nogle galninge, som havde meldt op, at FC København ville have sådan cirka 40% til at gå videre. Pas! Det var jo mor for åben skærm. Ja, det var det. Det var det helt sikkert. Altså, det tror jeg ikke, det bliver her. Men der er bare mange ting, som taler for Leverkusen. Der er også Atleticos holdsituation. De er uden Diego Godin. Deres stærke midterforsvar, han er i karantæne. Og som er sindssygt god på hovedet. Og virkelig, virkelig fylder noget. Ja. Og man skal heller ikke glemme de her tyskere. De er ekstremt stærke på deres dødbolde. Ja. Så det kommer også til at gå ondt. De er uden Thiago på midtbanen. Ja. Kommer også til at betyde noget. Ja. De er uden Shakira på den ene bak. Betyder også noget defensivt, så egentlig to fjerdedel af det her forsvar, som er så stærkt, de er ude i den her kamp. Det er taget betragtning af, at altså, de skal op og lave en kasse, det skal Leverkusen, så skal de altså op og lave 3. Og med den form, de er i nu, kontra det forsvar, som Leverkusen de er i lige nu, der virker det altså virkelig op ad bakke. Jeg tror ikke på, at Atletico score 3 mål i den her kamp, og jeg har svært ved at se, hvordan de holder Leverkusen tilbage. Ja. Så spillet på, at Leverkusen går videre, jamen, det synes jeg ser rigtig, rigtig flot. Så en hurtig Leverkusen-pind efter 10 minutter, så er det bare lap i sig, fordi det vi skal på, det er at Leverkusen de går videre. Det er. Og du har fundet den til odds 1,80? Ja. 1,80 kan du få den til hos Danske Spil, og hvis man nu sidder derude, og man ikke lige noget for den spillet, fordi det kan godt være, at de her, som vil droppe lidt værdimæssigt, hvor langt ned er den spilbar til? Vi skal ikke gå under 1,70, 1,75 måske. Ja. Det er sådan i det leje, vi nok ser den realistisk. Så bookierne har næsten sat den rigtigt, men vi har fundet værdien, og jeg er meget enig. 1,80, der skal der stikkes ud på, at Leverkusen der altså kommer til at gå videre fra det her opgør. Jamen, herr Helmin, det var det første tip. Det var det. Vi vender tilbage lidt senere med endnu et Champions League bet. Programmet præsenteres af Oddset.